det Jensen. Hvis du havde mødt mig, inden jeg blev style ville du nok ikke kunne kende mig. Jeg gik i de samme jeans hele tiden, og mit hår blev klippet, så det passede under cykelhjelmen. Jeg følte mig bestemt ikke feminin. Men så bestemte jeg mig til, at jeg også ville være feminin og smart. Og jeg begyndte at tage pænt tøj på hver dag, og jeg kunne bare mærke, at jeg blev meget gladere for mig selv. Og hvor jeg før i tiden havde kun havde fået selvtillid, når jeg underviste i aerobik og fitness og lavede uddannelser, så kunne jeg mærke, at min selvtillid voksede også til hverdag. Et par år senere tog jeg uddannelsen til stylecoach Coach hos Tine Uvild, for jeg kunne mærke, at det var det helt rigtige for mig. Jeg sagde mit regnskabsjob op og startede som selvstændig. Og siden da har jeg rådgivet langt mere end 300 kvinder og mænd til at få bedre selvtillid, til at klæde sig smart hver dag og til at mærke, hvad det gør ved ens energi, når man føler sig godt tilpas i sit tøj. Så hvis du er lidt træt af din garderobe, og også gerne vil føle dig smart og lækker til hverdag, så kom til mine FUF-kurser i Personlig stil og styling. På kurserne får du alle de små corporate tricks, der gør dig smart i en fart. Og du lærer at se den røde tråd i din garderobe, og du finder ud af, hvad der skal til for at lige præcis du føler dig godt tilpas. Så hvis du gerne vil opdrage din garderobe, uden at købe nyt, og booste din stil til hverdag og fest og lære at stejle som en pro, så meld til kursus i Esbjerg. FOF er et fedt sted at undervise, for der kommer alle slags mennesker, og jeg håber også at møde dig.